Sist i Mighty Morphin Power Rangers Prologue. Vi skal snakke om Mighty Morphin Power Rangers. Igen. Det er faktisk fire kapitler i det her. Fire blade i en, så det er lige undersøgt. Og det vi skal starte med, det er prologen. Og det ser rigtig frem til. Det er lidt, så ser vi faktisk prologens første hæfte, sådan ser den ud. Rigtig, rigtig fed, hvor alt muligt andet. Og det foregår faktisk i den moderne tid, i 2016, ja, tror jeg. Hallucinerer, at Rita snakker til ham, og han prøver at ignorere, hvad Rita siger. Og ja, der sker sådan lidt forskelligt. Tommy er usikker om, at om han har truffet det rigtige valg, eller hvad skal han gøre. Og der, den man ser i tv-serien der, i det, op på månen der, så ser vi Rita Repulsa og Finster. Jamen, der laver de der lærmændene. Dragonsword! Og så er det Mastodon, Pterodactyl, Tarsiatop, Sabertooth Tiger, Tyrannosaurus. De smadrer bygninger, hvor man ser menneskerne, de går, de ser, hvor monstret op fra, hvor man ser fra en menneskes øjenpunkt. Det er Zordon her. Og Alpha 4 eller Alpha 5. Jeg tror det er Alpha 5. Og de er i gang med at lave en krystal. En green, jeg tror det hedder Green Dark Crystal. Den røde ranger, for som man kan se, det er faktisk fra issue 0 Red Ranger. Og her har vi den sorte rangers cover. Den blå til den her ranger. Og den grønne ranger. Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok og join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Hej og velkommen tilbage. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis crew. Og vi skal i gang med recappen. Så lad os gå i gang og se på billeder her. Den fine, flotte cover. Jeg får lige lov til at se siden igen. Som I kan se. Og her der er et slags lyn. Jeg ved ikke, hvor godt de kan se det. Grøn lyn. Og nummer 1. Bagsiden. Det er fedt. Og lad os gå i gang. Og Her ser vi det første bog. Og vi går ind til næste side, hvor der står Mighty Morphin Power Rangers. Der skal den af Higgins og Pasetia, Herms og Orlando, Howell og Lawson. Og der står Volume 1 fra Boom Studios. Så skal vi til næste side, hvor vi ser, at der er fed cover med Megazorden og noget helt andet monster, hvor vi ser, hvem der er skreven og illustreret og farver og tekst og det hele. Rigtig, rigtig cool. Og her ser vi den store introduktion, hvor at, vi ser også nogle tegn af en rød ranger og nogle gule ranger og nogle hottie patrols. Og ja, og så har vi så den første issue 0 cover, og der står prologen, der er skrevet, eller lavet af Goni Montes. Og her ser vi også nogle billeder af blå og gul ranger ligger, og den grønne ranger er ikke gået over på den gode side. Og her har vi så, hvor de går i skole, og Jason og Tommy snakker, men Tommy ignorerer, fordi at Rita snakker ham i baghovedet og sådan videre, og ja, her ser vi også en samlet. Så kommer vi tilbage til månebasen, månepaladset, hvor Rita siger til Finster, at han skal lave sin lærmændene og ødelægge byen, og selvfølgelig også de Power Rangers.
Og her ser vi også, at monsterne er store allerede med det samme, og de bliver tilkaldt rangerne, så det er klar til at overføre til de seks forskellige farvede helte, og de tilkalder Master Dawn, Pterodactyl og alt det der, og siger Power Rangers, og her ser vi også Megazorden, og de er klar til at besejre det der store monstrosity. Og så har der nogle problemer med Tommys Megazord, han kan ikke få den til at fungere, den sidder fast. Og den vil simpelthen ikke samarbejde med de andre team, og så kommer han til at smadre broen. Den grønne ranger kommer til at smadre broen med hans Dragon Sword. Jeg tror det var et uheld, og så Kimberly, den lyserøde ranger, kommer til undsætning og redder menneskene, i bilerne i hvert fald. Og så kommer vi tilbage til Command Center, hvor vi møder Zordon og Alpha. Og det er rigtig fedt at se, og her ser vi også Skorpina og Rita med en eller anden krystal. The Green Chaos Crystal, tror jeg det var. Rigtig fed, og her ser vi også det første cover med Gomi Montes med Rita holder på den grønne her hjelm. Så lader jeg så videre til den andre cover. Så er vi kommet til der, hvor de andre variationer af covers af Issue Zero med den røde ranger og den lyserøde ranger lavet af Gomi Montes. Og jeg tror faktisk, at det alle sammen er lavet af Gomi Montes, hvor ranger holder deres hjelm, og det er rigtig fed illustration og tegning og det hele. Og så blander jeg så videre til den næste side, hvor det er samme hæfte med Zero med Black Ranger og Yellow Ranger. Også med Gorni Montes. Han har gjort det rigtig, rigtig godt. Og de forskellige, hvordan de holder deres hjelme, er forskellige, ikke helt det samme. Så det er rigtig, rigtig fedt, synes jeg. Og så ser vi så den blå og den grønne ranger, også lavet af Gorni Montes fra hæfte nummer 0 af Prologen. Og jeg tror, det var det. Udover at der kom, og de har lavet også en hvid ranger i hæfte cover til den, som ikke giver rigtig noget mening. Som I også kan se her, at fordi den hvide ranger var overhovedet ikke med i prologen, overhovedet ikke nævnt eller noget, som den var virkelig med. Men jeg tror, fordi det er en limited edition, så kunne man få skaffet den version der. Og det var det, og her ser vi også lidt bagsiden igen, og ja, det var alt det, vil jeg sige. Så jeg vil sige tak for at se den her video. Husk at like og abonnere min kanal, til vi ses igen. Hej hej.